Amen. Tak til lovsangerne. Og så er det mig, der får lov til at tale om pinse. Og inden jeg gør det, så vil jeg bare igen sige tak for alle jer, som har været med til at bede for os som familie i den tid, vi har været igennem her. Og min sanden, om så ikke sidste uge, så døde min mor. Og så kom det oveni, så jeg har lige været på Færøerne, hvor vi var til begravelse. Min mor, hun var 88 år gammel, var meget dement. Jeg tror, det er det bedste for hende at være der, hvor hun er nu. Så hun er hjemme hos Jesus, og vi er stadigvæk her. Amen. Yes. Jeg gik og sådan tænkte over titlen i dag. Så vi har kørt det her tema, en tro, der vil noget. Og så tænkte jeg, vi taler om en pinse, der vil noget. Og pinsen er nok en af kirkehistoriens største begivenheder. Og nu er Jørgen sådan lidt inde på det, hvordan pinsen bliver defineret. Ja, jeg tænkte, kan vide, hvordan Google? Jeg hørte, at nogen de googler det. Men jeg har læst, hvordan Google definerer det. Der står sådan her. Pinsen falder altid 50 dage efter påske. Det var rigtigt, du sagde, Jørgen. Pinsen er den højtid, hvor kristne mindes, at Helligånden kom til Jesu disciple og gjorde dem i stand til at forstå og tale alle sprog. Selve ordet pinse kommer af det græske ord pentekoste, og som betyder 50'ens 20'erne. Og jeg tænkte bare, hold da op for en definition. Hvis man bygger sit liv på Google, så er man fattig. At det eneste, man får ud af at opleve Helligånden, det er, at man lærer en masse sprog. Så Helligånden er en gang sprogkursus. Nej, der er langt mere end det. Og det er korrekt, at de forstod hinanden. Folk, som normalt ikke forstod hinanden, pludselig forstod hinanden, fordi de oplevede, mennesker begyndte at tale i nye tunger, og oplevede Helligånden komme over sig, begyndte at blive inspireret. Jeg har selv været med til at stå i en gudstjeneste, hvor der var en rumænsk ældre dame, stod pludselig og talte flydende dansk, og stod og lovpriste Gud. Hun anede ikke, at hun talte dansk. Og der var nogle unge, der stod omkring hende, og de var fuldstændig blæst om kul, da de hørte hende, og forsøgte at tjekke, om er hun dansker eller hvad. Men hun var ærke rumæner og talte flydende dansk, og bare lovpriste Gud. Så at det er sket. Så det har også været en del af pinsen, hvad folk de oplevede det her. Men Jesus opmuntrede sine disciple til at vente på den kraft, de ville få. For det var sådan, når disciplene vandrede sammen med Jesus, så de kraften. De så alt det, han gjorde. De så, hvordan nogen havde set, hvordan at Helligånden kom over ham som en due. Nogen havde oplevet at se Jesus manifestere sig på forskellige måder. Han kom gående på vandet. Han helbredte de syge, uddrev onde ånder. Der skete mange ting i Jesu liv. Og så er det, at Jesus siger til dem, at I skal få Helligånden. Og han opmuntrer dem til at vente på det, som Gud har lovet dem. Og det står sådan her i Lukas 24:49, hvor Jesus han siger, se, jeg sender det, min far har lovet jer, men bliv i byen, indtil I bliver iført kraft fra det høje. Og det her med, at Gud kommer ind i vores liv, vi oplever det at møde Jesus, vi oplever, at troen bliver rejst i vores hjerte, men Jesus siger, der er mere end det. I har brug for at blive fyldt af min ånd. Og det vil sige, at når jeg bliver fyldt med Helligånden, hvad gør jeg så? Så bliver jeg fyldt med Jesu DNA. Jeg oplever, at Helligånden er i mig. Helligånden taler i mig. Helligånden virker i mig. Og det er en længsel, som Gud har lagt ned i vores hjerter. Og som jeg tror på, at Gud ønsker at give os. Og når jeg læser i evangelierne,
og læser især i, for eksempel i Johannesevangelierne, så ser vi, hvordan Jesus hele tiden peger på Helligånden. Hele tiden peger på ham, der skal komme. Peger på den kraft. Og der vi finder sætninger i Bibelen, hvor mennesker, der ser Guds kraft manifesteret, der kommer og siger, giv os denne kraft, så vi også kan. Og mennesker bliver fascineret af det. Men det er jo ikke noget, vi kan købe os til. Det er ikke noget, som vi kan ligesom bare sige, jeg vil gerne have det, så skal jeg gå ud og vise, hvad jeg kan. Der var en troldmand, som så, hvordan at kraften virkede, og som blev fascineret af denne kraft, og ville så gerne have den. Okay? Men hvor han fik at vide, aldrig. Du vil aldrig, med den attitude, med den, hvad skal man sige, den tilgang til, vil du aldrig få det. Det handler om, at Jesus er kommet ind i vores liv, og vi har fået en relation med Jesus Kristus. Og i den relation, så åbnes der en dør for noget langt mere, end det, som vi kan se og høre i den her verden her. Og det er den fællesskab, vi får ved Helligånden. Der står sådan her i Johannes 14, 15-18. Der står sådan her, elsker I mig, så hold mine bud, siger Jesus. Jeg vil bede faderen, og han vil give jer en anden talsmand, som skal være hos jer til evig tid. Sandhedens ånd, som verden ikke kan tage imod, fordi den er hverken ser eller kender den. I kender den, for den bliver hos jer og skal være i jer. Her ser vi igen, Jesus peger på Helligånden. Hvorfor er Helligånden så vigtig for os? Det er Helligånden, der gør os i stand til at tro. Jesus siger, om man bruger dette udtryk, at om sandhedens ånd, som verden ikke kan tage imod. Beskrivelsen, når der står, verden ikke kan tage imod. Når Bibelen bruger den definition, så handler det om mennesker, som ikke har en relation til Jesus. Som ikke har en relation til Gud. Og der bruger Bibelen dette udtryk, verden kan ikke tage imod. Og i det øjeblik, at du tager imod Jesus, i det øjeblik, du kommer ind i en relation med Jesus, så åbnes der den her mulighed, at du kan få lov til at opleve Helligånden i dit liv. Og du kan komme ind i en relation med ham på en måde, du aldrig nogensinde har oplevet. Og det er en relation, som er mere end det, som vi som mennesker, vi oplever indbyrdes. Men det er en relation, som foregår dybt inde i vores indre. En relation, hvor jeg kan mærke ham, hvor jeg kan føle ham, hvor jeg kan se ham i mit indre. Jeg ved ikke, hvordan I har det. Nu er jeg sådan en rigtig følegur. Og jeg oplever, mit sprog er følelser. Jeg elsker krammer, jeg elsker knuser. Derfor er jeg så glad for, at jeg har nogle børnebørn og børn, der også kan lide at give mig knuser. Og fordi det er sådan, det er et behov, noget jeg mættes af. Og hvad vil jeg skulle sige her? Nu bliver jeg så optaget af det. Jo, men det her med, at det der sker med Helligånden, det er når du kommer ind i den her relation med Helligånden, det er at Helligånden møder dig på den måde, efter min opfattelse, som du har skabt. At han møder dig på den bedste måde for dig. Og du vil opleve en relation med ham, som er så dyb og som er så intens. Og jeg tror på, at uanset hvem du er, så kan du få lov til at opleve det. Og få lov til at mærke det i dit liv. Fakta er det, ingen af os er i stand til at forstå Jesus uden ved Helligånden. Vi kan ikke forstå ham uden ved Helligånden. Og det var også det, der frustrerede farisæerne og alle de andre, som var omkring ham. Hvem er du? Kan du ikke sige det lige ud? Hvem er du? Men hvis ikke du har den der oplevelse i dit indre, at du ved, at du ved, at du ved, at det er Jesus. Vi læser i flere afsnit i evangelierne, også hvor disciplene efter Jesu opstandelse, hvor de er ude af fiske, og de fanger ikke noget. Og så er det, at de pludselig oplever et mirakel. Og så sker første reaktion, det er, det er mesteren. Det er mesteren. Der var to andre i Bibelen, som var sammen med, kom fuldtids med Jesus efter hans opstandelse, og som stillede det her spørgsmål til Jesus. Er du den eneste i hele det her område, som ikke ved, hvad der har foregået?
Det siger de til Jesus. Og alt, hvad der var foregået, det var omkring Jesus. De var sammen med ham fysisk. De kunne se ham fysisk, men de kendte ham ikke. Men så står der, at de inviterede ham indenfor. Og de sidder til bords. Og så på et tidspunkt, så tager han, og så bryder han et brød. Så står der, der åbnes deres øjne, og de forstod. Det her med Helligånden, det er så vigtigt for dig og mig, at vi får lov til at opleve den her relation. Og noget af det, som nok var den største gave for mig, det var, jeg i min første år af mit kristne liv, der havde jeg meget, var meget optaget af manifestationerne, hvordan Guds ånd virkede. Vi elskede at se optagelser fra møder, hvor mennesker blev helbredt osv. Jeg var meget, meget, meget fascineret af det her. Og jeg var dybt optaget af det. Og det er utroligt. Den forsvinder sådan en gang imellem her for mig. Jeg må gerne bede. Men det her med at pludselig opleve, at Helligånden ikke bare er en følelse. At Helligånden ikke bare er et eller andet, som kommer til mig og giver mig en eller anden varme, eller en eller anden rystelse, eller et eller andet. Og det var sådan, jeg var optaget af Helligånden. Men det, der gjorde det stærkeste indtryk for mig, det var, at da jeg oplevede et tidspunkt at se Helligånden som en person. Pludselig så var han der. Det var ikke en kraft. Det var ikke en følelse. Det var ikke et eller andet, hvor man bare fornemmede et eller andet. Men pludselig så jeg ham som en person. Og ikke nok med det, at se ham som en person. Det næste, der skete, det var oplevelsen af, at den person ville være sammen med mig. Jeg kunne tale til ham som en person. Jeg kunne kommunikere med ham og have fællesskab med ham som en person. Og ikke bare den der, skal vi ikke prøve, kan vi ikke få et eller andet, vi må have et eller andet til at ske. Vi skal have et eller andet til at virke på en eller anden måde, fordi så ved vi, at det er Helligånden. Men det er det, hvor man pludselig oplever det der intense nærvær af Guds ånd. At han bor i mig. At han bor i mig. Han taler ind i mig. Og jeg kan begynde at virke i mit liv, ikke alene som menneske, men jeg kan virke i mit liv i fællesskab med Helligånden. Også når jeg vandrer rundt omkring, når jeg sidder i bussen, hvis jeg tager den, eller hvis jeg går ned i byen, et eller andet, hvor jeg kan opleve pludselig, jeg er i relation med Helligånden. Jeg oplever tit, når jeg er ude, pludselig Gud viser mig nogle ting. Det her med at bare mærke, jamen Gud, du ser jo alt. Der er en ny dimension i mit liv. Og den dimension ønsker Gud at plante i dig. Verden kunne ikke tage imod det, fordi de ikke kendte ham. Og det kan godt være, at du står i den situation, at det hele virker meget fremmed for dig, og meget nyt for dig. Og du tænker, hvad i alverden snakker ham den skøre færing om. Men ved du hvad? Du kan få lov til at opleve den. Det er nærvær af Guds ånd. Jeg har set mennesker, som har siddet til vores gudstjenester, måske for allerførste gang, hvordan at lovsang, når lovsang begyndte at tone, hvordan at Guds ånd bare pludselig ramte dem. Det her med at være åben for Guds ånd. Være åben for, at Gud kan gøre noget i mig. Være åben for, at Gud kan fylde mig. Og ved du hvad? Der er ikke et menneske på den her klode, som ikke har adgang til Gud, hvis de ønsker det. Ingen mennesker i den her verden står uden for den mulighed at komme ind i en relation med Gud. Inklusiv dig, uanset hvem du er, hvor du kommer fra, hvilken baggrund du har, uanset hvad du har gjort, eller hvad ikke har gjort, om du har bedt, eller om du ikke har bedt, om du har gjort gode gerninger, ikke har gjort gerninger. Det har ikke noget med sagen at gøre. Gud kalder dig ind i en relation. Og den relation står åben for hele verden. Hvad er det, Helligånden også gør? Helligånden åbenbarer Jesus for os. Og der står sådan her i Johannes 15.
Så sådan her, at når talsmanden kommer, som jeg vil sende til jer fra faderen, sandhedens ånd, som udgår fra faderen, skal han vidne om mig. Hele evangeliet er centreret om Jesus Kristus, Guds søn. Jesus kom ind i den her verden. Han gav sit liv for den her verden. Og hvert eneste menneske, som tog imod ham, gav han ret til, som Bibelen siger, at blive et Guds barn. At blive en af dem, som Jesus døde for. Alle, der tog imod ham, gav han ret. Alle, der tog imod ham, gav han ret. Det var en gave, som kom fra ham. Og så siger han, når de tog imod ham, og talsmanden kommer til dem, altså Helligånden. Ordet talsmanden betyder faktisk også en af samme slags som Jesus. De siger talsmanden, Jesus blev taget tilbage til faderen ved opstandelsen fra de døde. Men så står der, at Helligånden kom. Og det der også står, når Jesus beskriver, at Helligånden kommer, så siger han samtidig også, jeg kommer til jer. Han kommer via Helligånden til os. Men det er Helligånden, som er her. Det er Helligånden, som taler. Og det står sådan her, at han skal vidne om mig. Jeg tror på, oplever selv i mit eget liv, at det er som om, at Helligånden nogle gange bare tager ned fra bogreolen alt, hvad du har brug for i dit liv. Han har den rette historie for dig. Han har det rette budskab til dig. Og der står, at han skal vidne om mig. Og jeg tror på, i vores relation med Helligånden, så vil vi opleve, at åbenbaringen om, hvem Jesus han er, bliver større og større. Da jeg var ny i troen, der var jeg 16 år gammel. Jeg vil nok sige, at jeg har været troende i det meste af mit liv, fordi et eller andet sted, så har troen ligget der. Jeg har altid været gudsbevidst. Men jeg kendte ikke noget til Jesus. Jeg vidste ikke, hvem Jesus var. Og jeg havde sådan et billede af, hvad kristendommen var. Og hvad den kristne tro gjorde ved mennesker. Og det billede, det havde jeg, når jeg så de kristne, de stod nede på torvet i Torshavn. Med deres guitar og harmonika. Og så fik den for alle tangenter. Og det var ikke ligefrem det, jeg tænkte, wow, dengang. Jeg ved, de gjorde det, fordi de ønskede at fortælle andre mennesker om, hvad de troede på. Men altså, måden, det blev præsenteret på, og for mig, den måde, det påvirkede mig, det var sådan mere, er det sådan at være kristen? Og, men pludselig så oplevede jeg bare, mine øjne blev åbnet. Pludselig forstod jeg Jesus. Hvor jeg sidder i en gudstjeneste, den 5. juni i 1981. Hvor spørgsmålet kommer, vil du tage imod Jesus? Der bliver jeg ramt. Der åbnes mine øjne. Der forstår jeg pludselig. Og det er det, som Helligånden gør. Helligånden åbenbarer Jesus. Du har brug for at lade Helligånden kendt. Du har brug for at komme ind i den der dybe relation med ham. Og han vil åbenbare Kristus for dig. Han vil åbenbare Guds hemmeligheder for dig. Og der er ting og sager, som vi måske har brug for at opleve, at han hjælper os i vores hverdag. Fordi vi er i den relation, så åbner han det for os. Vi begynder at se det, fordi han er der. Halleluja. Det må man gerne sige, ikke? Det må man gerne sige. Disciplene, de stod der. Pludselig var det hele som om, at det hele var lukket for dem. Jesus var væk, Jesus var død. Men han havde jo sagt til dem, I skal vente. Og Apostlenes Gerninger, kapitel 1, vers 8, der står der sådan her. Men I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer. Og I skal være mine vidner, både i Jerusalem og i hele Judæa, Samaria, ja, lige til jordens ende. I skal få kraft, når Helligånden kommer over jer. Hvad betyder det? Det betyder, at Jesus siger, nu gør jeg jer i stand til at gøre det, jeg gjorde.
Jeg ved ikke, om du nogensinde har tænkt på det skriftsted. Jeg har nogle gange haft svært ved at, slutte, hvor der står, at den samme kraft, der oprejste Jesus fra de døde, bor i jer. Det er en rimelig heftig udtalelse. Den samme kraft. Den samme kraft, der oprejste Jesus fra de døde, bor i jer. Wow. Jeg vil gerne sige, at det ikke er altid, jeg føler det. Jeg har ikke oprejst nogen fra de døde endnu. Den kraft bor i mig. Og det er ikke sikkert, at man oplever. Altså hvis vi kigger på os selv og kigger på vores hverdag og så videre, så tror jeg nok, at de fleste af os vil være enige om, at Jesus, mig, der er en lille smule forskel. Men Jesus siger alligevel, den samme kraft, den bor i dig. Halleluja. Og jeg tror på, at det handler meget om også at blive bevidst om, at ånden er der. Bevidst om, at kraften er der. Jeg har bedt for mange syge i min tid. Jeg vil ønske, at jeg har set mange flere blive helbredt. Men jeg har set mange blive helbredt. Og hvis ikke jeg selv gjorde mig tilgængelig for det, så ville jeg aldrig kunne se det. Men fordi jeg oplevede en længsel i mit indre, hvor jeg så det her vers, det er, at du siger Gud, at jeg skal få kraft til at være et vidne. Og jeg skal få lov til at prædike evangeliet. Ved du hvad? Det vil jeg gerne melde mig på bane til. Jeg ved ikke, hvordan du har det. Og jeg har set det, oplevet det, mærket det i mit eget liv. Og ved du hvad, jeg har oplevet Helligånden nogle gange, når jeg sidder i bilen og kommer kørende. Så oplever jeg bare at blive fyldt med Helligånden, og tårerne de bare løber ned ad mine kinder, fordi jeg oplever hans nærvær. Gud længes efter fællesskab med dig. Og det jeg bare vil opmuntre dig til, det er at søge ind i det fællesskab. Jeg har bare lyst til at understrege, det her det gælder ikke bare for nogle få mennesker, men det gælder alle mennesker. I Joel 3, 1-2, der står der sådan, at det skal ske derefter. Han profeterer om fremtiden. Han profeterer om, at Helligånden skal blive udgivet. Så siger han sådan her: jeg vil udgyde min ånd over, hvor mange? Alle mennesker. Alle mennesker. Kunne vi ikke læse det der skrift sammen? Det skal ske derefter. Jeg vil udgyde min ånd over alle mennesker. Jeres sønner og døtre skal profetere. Jeres gamle skal have drømme. Jeres unge skal se syner. Selv over de trælle og trælkvinder vil jeg udgyde min ånd i de dage. Halleluja. Fantastisk. Udgyde sin ånd over alle. Og nogen vil spørge, hvad skal jeg bruge det til? Jeg har mødt mennesker, også troende, som har sagt, at jeg synes ikke, jeg har brug for det. Og det er fint, det respekterer jeg fuldt ud. Men jeg undrer mig. Jeg undrer mig, fordi jeg selv har oplevet så meget ved det. Og det er det, der sker, når man har oplevet relation med Helligånden, har oplevet at blive fyldt med Helligånden, oplever at tale i nye tunger. Når man har oplevet at se syner, oplevet at se mennesker blive helbredt, så står man, jamen jeg kan ikke sige, at jeg ikke har brug for det. Men det kan være, at din omgivelse har brug for det, at du bliver det. At du bliver en Jesu repræsentant. Og lad være med at tænke på et eller andet, at nu skal du ud og stå på en eller anden talerstol, eller stå på en skammel et eller andet sted ude i dit kvarter, og råbe og skrige osv. Det handler bare om at leve med bevidstheden om, Helligånden er i mig. Og pludselig kan jeg stå med min nabo og få lov til at bede for min nabo, fordi jeg er bevidst om, at Helligånden er i mig. Jeg kan stå i min skole og opleve,
at der sidder måske en af dine skolekammerater, og du oplever en tilskyndelse på en eller anden måde. Prøv at reagere på det. Se, hvad der sker. Og jeg tror, du vil blive overrasket over, hvor meget Helligånden virker igennem dig. Det står sådan her i Romerbrevet 8:26. Der tales der også om en ting, som Helligånden gør. At ånden, også ånden kommer os til hjælp i vores skrøbelighed. For hvordan skal vi bede, og hvad skal vi bede om, ved vi ikke. Så står der, men ånden selv går i forbøn for os med uudsigelige sukke. Det vil sige, der er ting, som jeg kan komme til kort i, og pludselig oplever jeg, hvordan at ånden gør det brugbart for mig. Pludselig mærker jeg Helligånden virke i mig. Halleluja. Ved du hvad? Jeg har den overbevisning. Jeg tror, alle kan blive fyldt af Helligånden. Jeg vil også komme med en anden overbevisning. Det er godt, at du er uenig med mig, men det er helt fint. Den anden overbevisning, det er, at jeg tror, alle kan blive fyldt med Helligånden og blive døbt med Helligånden og begynde at tale i nye tunger. Tungetale er for mig en fantastisk gave. Dette sprog, som lyder lidt mærkeligt, og det kan godt være, at du har hørt det, når du har siddet imellem rækkerne her, at der måske en, der sidder ved siden af dig, taler i tunger. Der kan være så mange ting, som vækker vores fascination. Men hvad er det, tungetalen gør? Tungetalen for mig er en hjælp i min personlige relation med Jesus. Jeg kan stå i situationer, hvor jeg ikke ved, hvad jeg skal bede om. Men pludselig, når jeg så oplever, at jeg begynder bare at tale i nye tunger, så kan jeg mærke, at ånden ved udmærket godt, hvad jeg skal bede om. Helligånden gør det for mig. Helligånden åbenbarer det for mig. Og det er derfor, jeg kan måske sidde i min bil hele vejen fra stedet, fra kirken her, når jeg kører hjemad, hvor jeg bare sidder og beder i tunger, beder i tunger, beder i tunger, og jeg kan mærke, at det er som et kildevæld i mit indre. Hvordan kan du opleve det? Folk oplever det forskelligt. Nogle oplever det ved, at Guds ånd kommer meget stærkt over dem. Andre oplever det, at det kommer meget stille. Men det, jeg vil bede dig om et lille øjeblik nu, når vi beder sammen her, og jeg vil bede om hele forsamlingen, opmuntrer jeg til bare at åbne op. Prøv at forestille dig et kildevæld. Bibelen siger, at det skal være som en kilde, der rinder fra dit indre. Prøv at forestille dig, at det er bare et kildevæld, der bare kommer. Det kan være, at du taler i tunger, har oplevet de her ting, men der er andre ting. Det kan være sygdom, du står i, som du kæmper med. Det kan være kampe i relationer. Der kan være så utrolig meget, mange ting, du oplever. Jeg kunne tænke mig, at vi tog nogle øjeblikke nu her, hvor vi bare søgte Gud. Hvis du har behov for at knæle, så bare knæl. Prøv nu at glemme alle omkring dig. Og lad os bare tilbede Gud sammen. Bare tilbede Gud sammen. Halleluja, far. Tak fordi du kommer med dit nærvær, Jesus. Tak, Jesus, du kommer med dit nærvær. Far, jeg priser dig, jeg ærer dig. Halleluja. Halleluja. Far, jeg tilbeder dig. Far, jeg tilbeder dig. Du er værdig Gud, du er værdig Gud. Halleluja. Jesus, tak du døber med Helligånden lige nu. Tak at mennesker skal opleve at blive fyldt med Helligånden lige nu, far. Tak, at den her pinse skal blive en ny pinse, far. En pinse, der vil noget. Jeg tilbeder dig, Jesus. Tilbeder dig, Jesus. Du er værdig Gud, du er værdig Gud, du er værdig Gud, du er værdig Gud. Oriala lama sevra mama jandian dende.
Halleluja, far. Bare udtryk dit hjerte for Gud. Bare udtryk dit hjerte for Gud i Jesu navn. Halleluja. Tak for læget om Jesus. Tak for læget om i det her øjeblik, far. Tak af mennesker, som kæmper med svaghed, kæmper med sygdom. Tak Gud, det skal blive brudt i det her øjeblik, far. Halleluja. Far i Jesu navn. Jeg er stærk op, der er en knæskalle, der bliver helbredt lige nu her. Der er sket et kraftigt brud i din knæskalle. Og jeg ser simpelthen Guds ånd røre ved dig lige nu og helbrede dig. Tak far for fuldstændig læder i Jesu Kristi navn. I Jesu Kristi navn. Andre sygdomme her. Tak fordi du rører ved mennesker lige nu. Du rører ved mennesker lige nu, Jesus. Vi tilbeder dig. Halleluja. Ora mala mashiti andrende. O du veri, du veri, du veri, du veri, du veri, du veri. Halleluja, Jesus. Ori ala masende. Kini ala mamma trosende dende di angende. Du veri, Gud, du veri, Gud. Du hellig Gud. Oh, vi længes efter dig, længes efter dig, længes efter dig. Oh, du værdig Gud. Du hellig Gud. Oh, længes efter dig, længes efter dig, længes efter dig. Oh, oh. Fire til. Far, jeg beder for dem, som sidder med en længsel efter at opleve gennembrud i forhold til tungetale. Tak, du kommer over dem lige nu her. Tak, du åbner op for den indre sluse. Og tingene bare får lov til at komme her. I Jesu navn. I Jesu navn. Halleluja, far, i Jesu navn. Ora masendere, jindendere, jindendere. Far, i Jesu Kristi navn. Har en stærk oplevelse, der også sidder nogen, som du har en længsel i dig, men du har så svært ved at lukke op, fordi der er noget lærermæssigt, som du har været under, som har fortalt, at det med tungetal og det med åndsåbenbaringer ikke længere eksisterer. Det hørte den første kirke til. Jeg vil gerne sige til dig her i dag, det er ikke sandt. Alle kan blive døbt med Helligånden og tale i nye tunger, også i dag. Halleluja. Halleluja. Og hvis du har brug for at snakke om det, så kom og tal med os om det. Og få ryddet op i den tale, den der overbevisning. For Gud vil gerne fylde dig, og Gud vil manifestere sig i dig. I Jesu navn. Halleluja, far. Halleluja, far. Halleluja, Jesus, vi tilbyder. Far, Jesu navn, vi tilbeder dig. Åh, du er værdig, Jesus, du er værdig, Jesus, du er værdig, Jesus. Du er værdig, du er værdig, Jesus. Far, jeg tilbeder dig. Jesus, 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 Jesus